så er vi blevet tilbudt af vores nye produceragtige kvinde, Nana Schneiderman, at lave en lille kampagne til Folkekirkens Nødhjælp på Skanderborg Festival, hvor vi skal lave nogle plakater til at hænge på deres containere, så lave en film til at køre på deres storskærm mellem bandsene. Så det er vi i fuld gang med, og det er jo super fedt, så vi kan få promoveret den agnostiske kylling. Og så har vi også lige været til møde med Folkekirkens Nødhjælp. Her har vi Albert, som også er Nietzsche og Pandit Joshi. Men til Folkekirkens Nødhjælp, der er det Albert. Så får han bare lige en lille fin blå t-shirt på, trukket ned over hans mave. Og så er han en panteindsamler. Så har vi hovedkarakteren, den agnostiske kylling. Og vi har en knap så færdigt Ronny Ølgod, som er hooligan, som er antagonisten. Og de her, de er lavet ud af oliebaseret ler, og de skal bare lige lave sådan nogle støbeform ud af dem her. Så skal der hælde silikone ned i støbeformen med en armatur ind i, og så er de done. Og så skal vi skynde os at blive færdige med Folkekirkens Nødhjælp. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.